dag skal vi lave et haul. Okay, det er helt vildt. Og jeg starter med at vise det, jeg har købt. Det er lidt nemmest. Okay, jeg starter med tier. Der har jeg vildt meget. Okay, først købte jeg dem her. Det er et par grønne, limegrønne snørebånd. De er vist 1 meter. Ja, 1 meter lange. Den her. Okay. Ja, det kan jo. Kameraet kan lige. Ja, den er. Det er bare sådan limegrøn. Jeg ved ikke om kameraet fokuserer ikke så godt, men det er en mega lækker farve. De er bare ikke lange nok til min Converse, som jeg ville have puttet dem på. Men jeg skal nok finde nogle sko, de passer til. Og de kostede en 10'er. En 10'er. Og så købte jeg denne her. Fordi er den ikke sød? Der er sådan en hang i. Den er mega sød. Den har jeg også købt i 10'er, og den købte jeg til en 20'er. Og den var helt vildt sød at have. Ja. Så har jeg den her. En pincet. Jeg manglede noget til at plukke mine øjenbryn med. Det gør mega ondt, men det virker. Det gør sygt ondt. Okay, så købte jeg. Den her kostede en 20'er. Og så har jeg den her. En Maybelline neglefil. Eller almindelig en med lidt glimmer på. Hvis I kan fornemme det. Det er ikke et så godt kamera, der er på computeren. Men det var sådan helt almindeligt. Og den kostede også en... Nej, den kostede 15 kroner. Nej, den kostede en 10'er. Meget billigt. Det er lige meget. Så har jeg den her. Ja. Den her to. Er det ikke søde? Det er sådan nogle glasfigurer. Der er en hund. Og en kat. Og det var sådan i en pakke. De kostede en 20'er pakke. Så har jeg den her. Er den ikke bare mega cute i din skildpadde? Og hvis I har set Best Friend, tag, så er skildpadde mit yndlingsdyr. Og hvis du ikke har set den, så linker jeg den nede i bunden. Og så se den. Men prøv at se. Og den er bare så har den sådan en blomst for. Og den er bare mega sød. Og den kostede 30 kroner. Meget dyr, men mega sød. Så købte jeg dem her. Og jeg er så ked af det, men de er altså brugt. Fordi jeg elsker dem her. Det er 2 orange lysestager. De er bare så lækre. Virkelig. De kostede en 20'er. En 10'er i stykket. Og så ville jeg have 2, altså. Og der er allerede faldet stearin ned i bunden. Det er lige meget, fordi de er helt vildt. Men de er bare jeg elsker dem virkelig, fordi de er så smukke og passer ind i mit værelse. Men ja, som sagt, en 10'er i stedet. Så har jeg det fra tier. Så har jeg noget fra Louis Nielsen. Det synes jeg også lige skal se. Der blandt andet har jeg mine nye briller, dem jeg har på lige nu. Men så købte jeg også, prøv lige se. Den her, det her etui, det er mega fint. Det er sådan cowboy-agtigt, og så står replay på. Og med det etui, der købte jeg også dem her. Det er solbriller, de er helt det er
bare helt almindelig solbær. Så skal vi se her. Ja, de var mega. Jeg elsker dem. Det var det, jeg købte inde i Louis Nielsen. Så har jeg det, jeg købte i Matas, der er så kun 4. Det er så kun 4 ting. Oh my god, Matas. Ej, fuck, jeg mangler en ting. Eller, nej, undskyld. Det er for noget tid siden, jeg købte det. Først så købte jeg denne her. Lille parfume. Den er flad, og så er den sådan her. Så sidder den sådan her ned. Den pynter mega godt, og så dufter den. Jeg kan lige prøve at åbne den. Den er lidt stram i det, men den dufter sådan af blomst. Jeg ved ikke, det er lidt svært at beskrive, men den dufter mega godt. Sådan, jeg kan ikke ramme, men den dufter helt vildt godt. Den tror jeg købte for 30 kroner, den var på udsalg, og så pynter den mega godt, så den købte jeg. Det er nu tredje gang, du har sagt det. Det er lige meget. Så købte jeg den her deo fra Garnier. Og det er den blå, den hedder 48 HR Cool Intense Freshness. Den Cool, så det passer godt. Ja. Den lugter af brumbær, det ved jeg ikke. Den dufter i hvert fald helt vildt godt. Jeg har en Garnier deo i lyserød, den dufter sådan lidt af jordbær. Så måske går de efter frugt. Bær. Dufter, det ved jeg ikke. Men den dufter helt vildt godt, og den kostede en 20'er, tror jeg. Så har jeg den her to. Nu er det sådan rigtig makeup. Der har jeg den her mascara. Jeg har allerede en af dem her. Men jeg elsker den. Den første er lidt stor i det. Den ser sådan her ud. Den er lidt stor i det, men den er helt vildt pæn. Den er mega god. Den købte jeg til 35, tror jeg til. Så købte jeg den her. Og det er fra Teknik. Så købte jeg denne her. Øjenbryn. Liner. Det ved jeg ikke, hvad jeg kan. Den er på håndstørrelse, siger næsten. Fingerstørrelse næsten. Ja. Den er bare helt. Jeg har allerede en af dem her i brug. Og så er den mega pæn. Den laver sådan en meget tynd streg på øjenbryn, og så virker til at den blender sådan det brune rigtig ind, og det giver den helt rigtige ting. Og det er det, jeg elsker. Det var det, jeg havde købt, så nu vil jeg nu vil jeg lægge denne her video ud, og så laver vi et haul med Nicoline, fordi jeg kan se, at den snart ikke kan være længere, den her video. Og så kan jeg ikke uploade den, så hej, og jeg skal nok lige linke. Hvad var det nu, jeg ville linke? God, det kan jeg ikke huske. Jeg ser lige, om jeg ikke kan huske det, men hej.